den her transverse holds, der er det vigtigt, at vi har de tekniske færdigheder på plads. Så det vi gør, det er, at vi stiller os i en hoftebredde position, hvor fødderne er lige ud for hofterne, og tæerne peger fuldstændig lige ud. Så tager vi vores kabel foran brystbenet og presser frem i næsten strakte arme. Vi må gerne have et let knæk på knæene her, så vi har en lidt bedre stabilitet. Og når vi ser os selv fra siden af, så er det vigtigt, at vores ryggrad er fuldstændig lige. Så vi starter her, et lille knæk i hoften på knæ og i armene, presser frem her, justerer vores rygsøjle, så vores kropsholdning den går lige ud. Og så det eneste, vi egentlig gør her, det er bare at blive stående i positionen. Vægten her vil rigtig gerne trække os ind, så vores skrå mavemuskler er konstant under pres for at holde den her vægt lige ud. Så udover det er vigtigt, at brystet, hele torsoen peger lige ud, så det er vigtigt, at hoften gør det samme. Så vi må ikke begynde at droppe nogen steder omkring vores krop. Vi skal egentlig bare stå og holde den her holdning. Fokuser eventuelt på vejrtrækning, næse, hele vejen ind til ribben.